Jeg er skuffet, både over at vi ikke får de tre point i dag, men også over min egen præstation. At jeg er skyld i det mål, som de får. Så det er en skuffet fornemmelse, fordi jeg føler, at vi er det bedste hold i dag. Hvordan oplever du kampen? Fordi vi starter jo super godt og kommer foran efter 9 minutter. Jo, men vi ligger godt ud og får også scoret, men efter scoringen, så er det som om, vi falder lidt tilbage og bliver lidt for afventende. Og sidder ikke helt tæt nok på dem, så de kommer til at styre det meste af første halvleg. Og så ja, anden halvleg synes jeg er meget lige. Der bliver ikke skabt det store og ikke rigtig så mange chancer, men set over hele kampen, så er vi det bedste. Den her målmager, Steffen Udage, som vi har fået, nu scorer han igen i dag. Altså, hvad er han for en type? Jamen, han er først og fremmest en god spiller. Altså, han er kropstærk, han er hurtig, god teknisk. Jeg synes, han har en god pakke. Så overall en rigtig god spiller, vi har fået. Ja, han har startet super godt, må man sige. Scoret 5 mål, tror jeg, i alt nu, med pokalturneringen med. Altså, vidner det også sådan, at det er et godt omklædningsrum, vi har, der kan få ham til at følge sig hjemme? Det tror jeg, der er medvirkning til, at vi er gode til at byde folk velkommen, og de føler sig hurtigt hjemme. Og det tror jeg, der er helt sikkert med til, at de kan præstere endnu hurtigere på banen. Der er også det her udlignede mål til dag. Hvordan oplever du det? Det ser meget uheldigt ud, set udefra. Jo, men den blev spillet dybt over i vores højre side, og jeg tænker egentlig bare, at jeg skal komme ned og forsvare den. Fordi jeg tænker, at han vil smide den flat ind bag os. Og jeg kan mærke, at jeg har en mand i ryggen, og da den kommer ind, føler jeg egentlig, at jeg har styr på den, og skal til at clear den. Og så ved jeg ikke lige, hvad der sker i øjeblikket, om den rammer et hump eller hvad der sker, men så, ja, så lige pludselig så rører den ind i netmaskerne. Så. Men Graves, det bliver alligevel til et point mod de danske mestre i dag, og ja, på fjerdepladsen efter 11 runder af Superligaen, det betyder også noget i forhold til CV-pengene. Vi får det ene point, så vi ryger foran Silkeborg i tabellen. Altså. Hvad tænker du om den fjerdeplads efter 11 runder i Superligaen? Jo, men det synes jeg, vi kan tilfreds med, også taget i betragtning med vores europæiske program. Vi har spillet mange kampe. Så hvis du har sagt inden vi gik i gang, at efter 11 runder, så har vi 18 point, så var det helt sikkert noget, vi vil sige ja tak til. Tak for det, Graves. Så tak.